Velkommen til AgroBrands Danmark On Air, podcasten, der dækker vores forretning her i Danmark. Mit navn er Peter Nusson Jensen, og jeg har min faste medværter, Jørgen Foley, Danielle Ankersen med. Vi optager live on tape i dag. Det er optagelse af afsnit 5, sæson 2. Podcasten indeholder vores personlige og forretningsmæssige tanker, holdninger og alt mellem himmel og jord, set her fra vores kontorverden. Velkommen begge to. Tak. Håber alle vel? Ja. Yeah. Så det ruller bare. Det, der selvfølgelig er vigtigt at sige, det er, at i dag er vi tilbage i Herlev. Ja. Nu er vi hjemme, trygge omgivelser, og vi har gæst med i dag. Ja. Det kommer vi tilbage til, fordi den bliver hård. Nej, det der bliver det hårde i, det er, at dem, der virkelig har lyttet efter, så er det faktisk en lidt anden intro i dag. Fordi nu er den AI-genereret. Yep. Og det passer måske lidt til temaet, vi skal omkring senere med vores snak med vores gæst, så det kunne godt være lidt en teaser. Vores gæst, han skal nok få lov til at præsentere sig selv, når vi kommer længere hen, så han sidder her og hopper og danser i den anden ende af bordet og er så klar. Men vi har selvfølgelig vores faste ting og masser af ting, og vi håber, at emnet bliver spændende, det er vi helt sikre på, at det gør. Men en af de helt vigtige ting i vores podcast, altså, ja, nu har vi en gæst ved bordet, så vi er nødt til at sige, at han er også meget vigtig. Men ellers er det jo quizzen. Og nu, i den her sæson. Og nu er vi jo kommet hjem til tavlen, hvor vi kan se, Peter han fører flot med 2 flotte point. Jørgen har også et enkelt flot point, og Danielle. Okay, der står ikke meget over dig, Danielle. Nej. Hvad vil du sige til det? At du svarer rigtigt i dag, ikke også? Nej, fordi jeg er sådan 88% sikker på, at du har taget sportsspørgsmålene, så det tror jeg ikke. Og det har jeg ikke. Nej, så har du taget et eller andet åndssvagt spørgsmål. Det er mig, der har spørgsmålet. Jeg stiller til jer to. I får resten af podcasten lige til at tænke over spørgsmålet. Jeg synes, den er let i dag. Det siger du hver gang. Nej, om den er, og den er faktisk jo selvfølgelig i dagens tema, emne AI-genereret. Så Copilot fik lov til at bestemme, om Danielle synes, det er let eller ej. Hvad er gabelen af clues? Find et spørgsmål, der er nemt for Daniela. Selvfølgelig, Peter. Her er et spørgsmål til jeres quiz, der omhandler AI. Quizspørgsmål. Hvilken teknologi bruges ofte i AI til at efterligne menneskelig tænkning og beslutningstagning? Det må du gerne lige stille igen. Vil I have valgmuligheder? Jamen, bare spørgsmål igen. Okay. Hvilken teknologi bruges ofte i AI til at efterligne menneskelig tænkning og beslutningstagning? Okay. Vil I have valgmuligheder? Ja da. Eller kan I den? Hvad med, at jeg får valgmuligheder, og Jørgen gør ikke? Det er lidt svært at sidde og viske her. Nå, I får valgmuligheder. Vi tager selvfølgelig også spørgsmål til sidste, men er det blockchain? Er det maskinlæring? Virtual reality? Compute computing? Jeg håber, det spørgsmål passer til... det svarer det, KA. Vi havde en rigtig hyggelig dialog den dag, vi lavede spørgsmål. Nå, vi kommer tilbage senere. Danielle, den var nem. Godt. Jeg klipper bare det rigtige svar ind bagefter. Det er jeg klar over. Ja. Nå, inden vi ellers går i gang, så skal vi selvfølgelig altid lige huske, at vi har vores faste elementer, vi skal omkring. Vi har vores snak med vores gæster om et øjeblik. Vi har lidt, Daniela kommer ind på lidt spørgsmål i forhold til episoden. Lidt nyt for AgroVerden og Commerce Connector online og hvad vi ellers har forskellige ting. Så dem holder vi, de faste elementer kører vi altid videre på. Nå, er vi ikke kommet til gæsten? Jo, det er det. Christian Blume, velkommen til. Tak for det, Peter. Tak. Fedt, du gad at komme helt til Herlev. Ja. Du er langt hjemmefra, ved vi. Ja, det må man sige. Ja. Langt fra Nordjylland herovre. Ja. Du er stadigvæk tryg? Ja, sådan da. Okay, det er godt. Det skulle ikke blive så farligt i dag. Nej, Christian, præsenter lige dig selv, og hvad du laver i dag, og hvordan er ledes? Ja, nemlig. Altså, i dag, der sidder jeg som e-handelsrådgiver og hjælper virksomheder med, hvordan de sælger noget mere på nettet. Ja. Og når man sådan hører sælge på nettet, så tror folk straks, at jeg er sådan en, der sælger Google-annoncer og sådan noget. Og det er faktisk ikke sådan helt det, min forretning den bygger på. Nej. Så det er mere, hvordan jeg hjælper virksomheder med at optimere deres forretninger til, at de egentlig får en sund e-handelsforretning. Og så kan man sige, at for at kunne gøre det, så har jeg så en webbutik ved siden af, hvor jeg sidder og prøver teknikker af. Hvor jeg sjovt nok også sælger kontorartikler. What a surprise! Nogle dygtige leverandører, som byder ind med gode varer til mig. Så jeg er i branchen stadigvæk, og man kan sige, at jeg kommer også fra branchen, efter som jeg har været
9 år ved Dorbak førhen. Ja. Ja, man kan jo sige, det er også den disclaimer, vi er nødt til at lægge ind. Det er jo selvfølgelig, at vi kender hinanden faktisk rigtig godt. Ja. Vi har arbejdet sammen i rigtig, rigtig mange år. Det må man sige. Ja. Vi sad lige over frokosten og diskuterede, at Christian sidst møde, vi kan huske, hos Dorbak i Aalborg, det var dybt nede i kælderen. Tænker, at jeg altså fysisk. Ja, vi sad sgu fysisk i en kælder. Dorbak Dungeon til. Yes. Ej, fedt. Og Dragon. Ja, lige nok. Nå, fedt Christian, og super, du gider at være her, og vi skal nok komme tilbage til, hvorfor du sidder her også, og hvad du har lavet sammen med os i dag, og alle de her ting, men jeg synes måske, vi skal gå lidt tilbage til den rejse, det hele startede med, når du nu snakker Dorbak, og vi startede i Aalborg nede i kælderen der, og alle de her ting. Hvad drev dig til Dorbak i tidens morgen, og alt det her? Altså det var sådan, at jeg havde faktisk et webbureau førhen, og også webbutikker helt tilbage i 2009, tror jeg det var. Og så jeg, at vores på det tidspunkt kære direktør, han søgte en e-købmand, fordi han var selv rigtig købmand, og han ville gerne have sådan en pendant, der kunne sælge varer på nettet. Og det søgte jeg, og så var jeg så heldig at få det job. Og så har det jo bare været en virkelig fantastisk rejse, der hvor jeg egentlig startede med e-handel, men senere også fik noget ansvar for både indkøb og kundeservice og vores butikker. Og har egentlig arbejdet sammen med rigtig, rigtig mange spændende mennesker igennem mange år. Og endte også i direktionen med Henrik og René. Ja. Og så det har virkelig det har været en fed branche og en fed tid, men særligt med fokus på det her med købmandskab og prøve at få sådan nogle varer. Ja, men jeg tænker tilbage, Christian, så var du jo også... det var altid fedt at komme til Aalborg, og vi havde handlet sammen i mange år på det tidspunkt, og du var villig til at teste mange ting. Ja. Et af de notater, vi også bare lavede os lidt, det er jo også, du var jo med til at drive en masse data fra os fra start af. Ja. Altså, det var jo tit dig, vi kørte op til, når vi ikke helt selv forstod, hvad det var, vi egentlig kom med, og så fik vi snakket det godt igennem med dig. Ja, altså det var jo, man kan sige, det har været det fede ved vores samarbejde, ikke? Det var, at det var nogle møder, hvor man blev præsenteret for nye produkter og nye data og sådan noget. Og så, jeg tror faktisk, du lokkede mig lidt, sagde, hvis I kunne få alle de her varer på, jamen, så kunne det være, at der var en eller anden pris eller belønning eller et eller andet. Og sådan noget. Første longtail. Ja, præcis. Ja. Og det var vi klar til at prøve af i timer, så vi fik hældt alle jeres varer på. Jeg tror, var det helt op på 2300 varer, som vi bare fik læst ind. Og så fik vi den pris der, så i 2014, det glemmer jeg aldrig, det er den eneste pris, jeg har fået, det er også den eneste, jeg nogensinde får. Men Christian, det fede ved det der, du siger der, det var, altså nu får du det til at lyde som om, at det var bare lige noget, og det var lidt, altså, hold kæft, vi havde mange møder inden, og vi skulle overbevise hinanden, og vi skulle drøfte det frem og tilbage, fordi vi turnerede jo kongeriget rundt i mange år med at sige longtail, og alle sagde, nej, sortiment er vigtigt, vi skal have noget sortimentsudvalg mig her og der, alle vegne og sådan der. Ja. Så du var jo også lidt med til at sige, okay, vi fik jo først hul igennem, da I ligesom også sagde, okay, Dorbak er jo en stor spiller på markedet, som faktisk loadet helt Munchausen. Ja, og i dag vil man jo stort set ikke gøre det anderledes, hvis man skal løse sådan en rimelig professionel kontorforsyning. Altså, det er jo bare kunderne vælge. Ja, lige præcis. Ja. Altså, fordi at hvis man ikke har varerne på hylderne, så køber man med et andet sted. Altså, der vil du måske nok få et chok over, at det stadigvæk eksisterer. Ja, det tænker jeg også. Nå, fedt. Så tilbage i 2014, det er alligevel, det føles som i går, ikke Christian, men vi må se, om der er flere præmier på vej, eller priser på vej til, og det kan vi jo der lidt på. Så efter. Kæmper jeg jo på min egen webshop med at få Arco helt frem der, så. Ja, det har du ikke fået reklameret for. Du har jo, du synes jo selv Danmarks fedeste hjemmeside. Ja, det ved jeg nu ikke. Så langt vil jeg ikke gå. Altså, nej, okay. Det er jo som sagt mere et forsøg, hvor jeg egentlig har bygget en webbutik. Jeg tænker, jeg vil prøve at lave så automatisk som muligt. Og der er det bare fedt at have nogle fede produkter, og så se, hvor langt kan man drive det her, selvom det egentlig primært er et hobbyprojekt. Præcis. Så. Nå, prøv lige at gå tilbage til den dunkle fortid, det her ting. Så du ramte ind i en corona sammen med alle os andre. Ja. Der sad du i Dorbak. Det gjorde jeg. Var det sjovt? Ja, både og. Altså, man kan sige, at det, der skete, da corona ramte, det var, at vi blev nødt til at omstille hele virksomheden, fordi at vi har jo været en virksomhed i drift, og det har vi været i mange år,
Og lige pludselig, så de varer, som vi normalt solgte, kontorartikler og sådan noget, dem kunne vi ikke sælge mere. Folk var sendt hjem, så vi kunne simpelthen ikke komme af med vores varer. Så skulle vi omstille den til at lige pludselig sidde og sælge mundbind og håndsprit og værnemidler, og hvor får man sådan nogle varer fra. Så der har jo også været nogle vilde historier, hvor begynder man at source nogle produkter hen, og hvordan tager kunderne imod det, og hvordan får vi dem ud fra Kina, hvor vi købte dem fra, og lige pludselig så kunne man komme til at betale alt for høje priser for de her varer. Og rigtig god efterspørgsel. Ja, det er præcis. Og helt skævt. Ja, og så man skulle jo omstille hele virksomheden. Det var ikke noget, jeg skulle, men det var noget, alle skulle være forandringsvillige. Og det kræver bare, at for at man er forandringsvillig, så skal man arbejde hårdt. Man skal være klar på forandringerne, og man skal også have respekt for hinanden, for det er hårdt at skabe forandringer. Så sådan nogle ting, det lærte vi også her, at det er jo bare sindssygt vigtigt. Men vi kom godt igennem, og vi fandt, kan man sige, nogle nye forretningsområder på det, fordi lige pludselig så kunne vi også begynde at sælge møbler til hjemmearbejdspladser og masser af andre ting. Så det var faktisk nogle gode år under COVID-19, selvom det var jo på et træls grundlag. Ja, og man kan jo sige, vi lever jo også, hvad skal man sige, på bagkant af det. Vi udvikler stadig mange produkter, der teknisk set refererer lidt tilbage til coronatiden, hvor vi lærte en masse, så det forsøger vi jo som koncern også at putte endnu flere varer ud på, der ligesom, der passer ind i det setup. Så corona var noget værre bøvl, men når vi nu kigger tilbage, så altså, det er jo med, det er jo netop med til at forandre hverdagen, og måske egentlig komme ud på den anden side noget stærkere end den kom. Ja, det minder jo lidt om soldaterhistorie. Det bliver jo kun bedre og bedre, og det er lige før vi romantiserer coronatiden. Men der var jo masser af gode ting, der kom ud af det, som i enhver krise. Ja, lige nøjagtigt. Og Christian, så, altså jeg husker jo en af de ting her, det kan godt være sådan lige timeline, jeg ved ikke, om jeg er helt skarp på den, men så har jeg noteret her bare lige cyberattack. Ja. Dorbak. Ja. Er det efter corona? Ja, faktisk lige i slutningen af corona. Okay. Det er jo også en fuldstændig vild historie, altså fordi det der sker, det er, at vi sidder og netop har godt gang i salget til hjemmearbejdspladser, og vi vil gerne købe nogle møbler, også i Kina, for at måske optimere vores kostpriser lidt osv. Og så i den dialog, vi har med den her kinesiske leverandør, der er der så, uden vi ved det, en hackergruppe, der bryder ind i kommunikationen mellem os og leverandøren. Så når vi tror, vi skriver til leverandøren, så skriver vi faktisk til den her hackergruppe. Det er helt sindssygt. Og nogle gange så ændrer de mailen og sender videre til leverandøren, og andre gange så lader de den bare passe videre. Og det opdager vi ikke, før det er for sent. Da vi så opdager det, så det er også lidt ved et tilfælde, så finder vi så ud af, at hvad der er sket, og så prøver vi at få lukket ned for den her hackergruppe, fordi det er sådan det, vi tænker, vi kan gøre. Og så går der et par dage, jeg kan huske det var den 15. marts, det var kl. 20.01 om aftenen, hvor vi har nogle møbelfolk siddende og ekspederer ordre, og så lige pludselig, så begynder den ene computer ved en af kollegaerne at lukke ned, og så starter den op igen, og da vedkommende skal taste adgangskoden, så kan vedkommende ikke logge ind. Nej. Og så går der måske et minut, så begynder computeren ved naboen ved siden af at lukke ned, starte op, og hun kan heller ikke logge ind. Og så det første, man gør, det er at sådan tænke, hvad gør vi? Og så tog de fat i vores IT-afdeling der. Og det er jo en lille afdeling på 3 mand, men en afdeling, der altid bare har været ekstremt fleksibel og rykke ud, når behovet var der. Jeg skal jo lige sige, det her, det er jo i den gamle Dorbak-tid, det er jo helt anderledes i dag, ikke? Ja. Men de rykker ud og tænker, at der er nok bare nogle netværksproblemer, og så finder de så ud af, at der er sådan en virus, der er ved at ransomware, der er ved at låse hele vores systemer. Og så de på at ringe til mig, og de på at ringe til vores direktør og lignende, og kan ikke lige i starten komme i kontakt med os. Vi er jo slukket hernede der kl. 9:10 om aftenen. Og til sidst så får jeg sådan en sms. En eller anden mærkelig grund, så vågner jeg sådan 10 minutter efter, jeg har fået den, hvor der står, at vi er blevet hacket, og de har taget alt tilgængeligt backup, og vi kigger ind i vores værste mareridt. Altså, jeg har aldrig fået sådan en sms fra hele mit liv. Altså, og
vågen og sådan lidt omtumlet. Jeg ser den her sms, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og prøver at sætte mig hen til min computer, og om jeg lige går, hvad gør jeg, når jeg kommer derned? Og kommer derned, og der er IT-afdelingen allerede samlet sammen med direktør og salgsdirektør. Og så skal vi jo først egentlig til at finde ud af, hvad pokker gør vi nu, og hvordan får vi fat i medarbejdere, fordi når medarbejdere møder ind kl. 8 om morgenen, så vil de begynde at tænde alt deres udstyr, og så vil den her ransomware eller virus begynde at sprede sig. Så hvordan får vi fat i dem, når vi ikke har noget udstyr, og alt er lukket ned? Det er en sindssyg historie. Kæft, jeg kan godt huske, det var vildt, det der, mand. Og så kan man sige, så begynder vi sådan at finde ud af en masse ting. Altså, hvordan kommunikerer vi hele tiden om, hvad der sker? Fordi om morgenen kl. 8, der har vi havde lige informeret alle chefer via gammeldags mødetelefon, at okay, når folk møder ind, så kan vi lige starte med, at de kan rydde op på deres arbejdspladser, og de kan lige, fordi man kan jo ikke gøre noget ellers uden IT-udstyr. Men så tænkte vi kan bruge noget tid på dem, men jeg tror, at efter en time, så blev vi nødt til at sende folk hjem. Ja. Og det var 160 mand, vi bare blev nødt til at sende ud af døren. Og folk, de var jo slukøret, da de skulle ud af døren, ikke? Fordi man ved jo reelt ikke, om man kommer tilbage til ens arbejdsplads igen, eller hvad der sker. Så det var vildt. Heldigvis så arbejdede IT-afdelingen, de arbejdede fuldstændig i døgndrift. Og medarbejderne var ekstremt fleksible til at hjælpe alle steder, hvor der skulle hjælpes til. Så det er egentlig lidt corona om igen. Man står i en situation, der er totalt uvandt. Man skal i gang med en forandringsproces. Alle er presset. Derfor have respekt for hinanden og prøve at komme igennem det så godt man kan. Altså det er bare, og det gør jo også virksomheden bare meget omstillingsparat. Så lærdommen er at passe på data, passe på, hvad vi gør. Pas på, hvad vi kommunikerer med. Ja, altså... Det bedste, vi har lært. Ja, altså der var mange ting, vi måske kunne have gjort anderledes, ikke? Ja. Men vi følte egentlig på det tidspunkt, vi havde rimelig godt styr på vores sikkerhed. Men er fornemmelsen ikke hele tiden, at man prøver hele tiden at være forberedt og altså opmærksom på det, men det er sådan et race, ikke? Altså, hvor man hele tiden er oppe imod nogen, som prøver at finde hullerne i osten. Ja, jo, nemlig. Ja. Og vi havde så en backup, det her det skete jo mandag. Vi havde en backup fra fredagen, fandt vi så ud af. Men vi var jo inde og se også med løsepenge og sådan noget. Kunne det være, hvis alt gik galt, at vi blev nødt til at købe vores data tilbage fra den her hackergruppe? Og der kom man ind på sådan en dybt professionel hjemmeside. Man skulle hente sådan en speciel browser, og man skulle taste noget specielt, og så kom man ind i det her mørke undernet eller undernet. Og så ind på den her hjemmeside. Og så lige da vi kommer ind, så er der sådan en timer, der går i gang. Vi begynder at tælle ned. Det er jo sådan en virkelig dårlig film. Ja, præcis. Og så et beløb i løsepenge, som man selvfølgelig skal betale i en eller anden kryptovaluta. Og i vores tilfælde var det 1,6 millioner. Og den ville dobbelt op, hvis vi så ikke betalte inden for den her tidsramme. Men det der var så vildt derinde, det her, der var sådan en fan derinde, der hed Chat Support. Det viser bare lidt om, hvor organiseret det er. For det var simpelthen et indisk callcenter, der sad bag og hjalp med, hvordan man kunne veksle om, hvis man ville betale til kryptovaluta, og hvordan man... Altså, det var simpelthen et helt supportcenter. Det er også det, de siger, at de her hackergrupper, de er jo nærmest pensionsordninger og frokostordninger og alt sådan noget. Altså, det er jo... Man ved faktisk godt nogenlunde, hvor de sidder henne, men du kan ikke komme til dem, for det er jo i Rusland eller Nordkorea eller... Det er statsfinansieret. Ja. Så ja, vildt. Så, og det sidste, det var jo så troede de jo med at offentliggøre vores data, hvis nu at vi ikke betalte. Men vi vurderede at der var ikke noget, altså, fordi vi har egentlig været gode hele vejen til at passe på den data, vi havde, så vi var egentlig ikke så bekymrede. Og der kom heller ikke noget ud, man kunne sidde og sådan overvåge, om der blev lækket noget, og det gjorde der ikke. Nej. Men det, jeg synes også, der var sådan lært om den her historie, det var, at i starten, lige de første meget kort tid, der var vi ret lukket om historien. Men vi tænkte, det kan vi simpelthen ikke byde vores kunder. Altså, de skal vide, hvad der sker, også for, at de har mulighed for at handle et andet sted og sådan noget. Men det, der skete, det var, at vi fik fuldstændig støtte, både fra leverandører og kunder og omverdenen. Alle vil bare hjælpe os igennem den her situation. Så selvom der måske gik lidt længere tid, inden de fik deres bestillinger, så holdt de hånden under os og hjalp os, og det var vi jo dybt taknemmelige over. Altså,
Så et af budskaberne er også, kom frem med det. Ja. Lad være at putte jer med det. Altså, okay. Det er virkelig en god budskab, og så det andet gode budskab i det her, det er at være proaktiv i din kommunikation. Fordi der sidder en hel organisation, der ikke ved, om de har et arbejde eller ej, eller hvornår kommer det op at køre, Så hvis man er proaktiv i sin kommunikation og hele tiden melder ud, vi gjorde det flere gange om dagen, så nu skal der det, så ved folk også, at der hele tiden bliver taget hånd om emnerne og tingene nok skal komme. Fordi forestiller man sig, at vi ikke gjorde det, så er det lige pludselig 150 mand, der prøver at hele tiden spørge IT-afdelingen, hvad sker der? Så det og prøve at stykke en virkelighed sammen, hvor man gør sig en masse antagelser, som sandsynligvis ikke er rigtigt. Nemlig. Så god gammeldags kommunikation går simpelthen aldrig af mode. Nej. Det går bare ikke noget. Fortæl nu bare noget. Ja, lige præcis. Fedt, mand. Nå, så kom jeg over den, Christian, og så har jeg noteret den her, jamen, så tænker jeg jo bare, at vi kan springe frem til noget, der hedder en eller anden form for en fusion, du røg med i lige pludselig. Og, Ja, lige præcis. Altså, den her fusion, den har jo, dialogen har jo fundet sted, mens det her angreb, det sker. Og heldigvis kommer vi op igen, og vi kommer hurtigt op igen. Og så går der en måneds tid, så skal jeg op til en direktør og fremlægge sådan en IT-plan, sådan at hvis det her det sker igen, hvad gør vi så? Men det var så en helt anden agenda, så de der 40 PowerPoint-slides, jeg havde siddet der og brugt tid på, det havde så et andet formål. Det er et eller andet formål. Ja, lige præcis. Og det var jo sindssygt spændende, altså at det her med, at nu kommer der igen til at ske noget nyt, og jeg var egentlig også med over sommeren i noget af planlægningen, altså, og man kan sige, det der var i det var, at når man først har været igennem covid-19, og når du så har været igennem et hackerangreb, og så egentlig står og egentlig er træt, så har man simpelthen ikke energi, eller det havde jeg ikke til at fortsætte. Nej. Og det er nok sådan sandheden i det, at jeg havde simpelthen ikke kræfterne til at køre videre, og derfor så da jeg lige kom fra den anden sommerferien, så valgte jeg at sige op. Og det var egentlig i bund og grund ærgerligt, fordi at jeg havde egentlig en super god fornemmelse af, at de nye ejere, de gerne ville have mig med. Det kan godt være, at de ikke ville i dag, men de tog sgu godt imod mig, og egentlig synes, at jeg skulle med på en rejse her. Men jeg orkede det simpelthen ikke. Og det kunne jeg også mærke, fordi jeg så sagde op, og så da jeg stoppede, det var sådan relativt hurtigt efter. Så når jeg stod op om morgenen, så stod jeg stadigvæk tidligere op om morgenen og stod og strøg skjorter og sådan noget. Det var fuldstændig, fordi det eneste jeg skulle, det var jo egentlig bare at sende ungerne i skole og så videre, ikke? Jo, så det kan man også gøre med stil. Så der var simpelthen en periode, hvor jeg skulle trække vejret derefter. Så. Ja, og så nærmer vi os jo, at så startede du med at sige, at så blev du e-købmand og de her ting. Så var der måske, tiden har det jo med at gå, men lad os sige, så gik der nogle år, hvor vi ikke sådan havde så meget med hinanden at gøre, Christian, og det, du levede dit e-købmandsliv herovre, og vi solgte stadigvæk kontorartikler herovre i den her side, så. Men så lige pludselig en dag lidt ud af ingenting, så havde du brug for at få fingrene ned i suppedasen igen med en hjemmeside. Ja, nemlig. Jeg vil lige sige inden, at sådan skridtet fra os gå fra det her arbejdsliv til at være selvstændig, det skete egentlig, fordi der var en lille virksomhed, der tog fat i mig, nede i Horsens, der spurgte, om jeg kunne tænke mig at arbejde for dem. Ja. Og det sagde jeg, det ville jeg egentlig gerne, men jeg bor i Aalborg, de er i Horsens, men om jeg ikke kunne arbejde på dem på konsulentbasis. Så man kan sige, det var egentlig sådan skridtet til, at jeg kom i gang. Det var egentlig, at de rakte ud til mig, og der har jeg så også fået lov på en masse ting af. Altså det er faktisk vildt sådan en lille virksomhed, at de har kunne flytte så mange ting på kort tid, hvor vi har været alt muligt igennem med dem. Så, men så men så sideløbende med det her, så har jeg så fået andre kunder også i branchen, som jeg så hjælper i forhold til at rådgive mig i her. Men jeg kommer for langt væk fra driften. Jeg har jo siddet med ansvar for at se handlen før henne i Dorbar. Ja. Og nu sidder jeg rådgiver, men jeg får ikke testet ting af, og jeg får ikke udviklet mine kompetencer. Så derfor så tænker jeg, nu skal jeg have en webbutik. Og
så lavede jeg et opslag på LinkedIn med det. Ja. Så var der en god ven, der hedder Peter, der skrev til mig, for at høre, at vi har 1800 varenummer. Kan vi ikke lige få at hælde på? Præcis. Lige præcis. Så derfor kom officely.dk live. Det gjorde den, ja. Og vi har mange fede varer live der i dag. Ja, lige præcis. Og det skulle være lidt en øjenåbner for os alle sammen, fordi Christian, der er jo en historie bag Officely. Ja. Hvordan fanden bygger man? Hvordan byggede du lige sådan en hjemmeside? Ja, jamen altså det første jeg gjorde, det var, at den korte opskrift, det var, at jeg ville gerne have, først skulle jeg have noget design og noget logo. Og der prøvede jeg så at skrive ud på sådan en platform, om der var nogen, der kunne lave det. Og der var nogen i Pakistan, der blev på. Ja. Og de lavede en brandmanual og et logo og sådan noget til mig for 750 kroner. Og så var jeg sådan ligesom så langt. Og de kunne så lave webbutikken for mig også der, så den byggede de også op. Men så har jeg jo egentlig bare en skabelon, kan man sige. Ja. Og så tænkte jeg, hvordan pokker får jeg nu en masse produkter på, når jeg kun sidder mig selv. Jeg gider ikke bare sidde og oprette produkter. Så jeg spurgte til GPT, jeg har den her leverandør, og de har en masse produkter, dem vil jeg gerne have på min hjemmeside, hvad gør jeg? Og så skriver den, du skal bare lave sådan noget, der hedder den her kode her, den lavede den så for mig, og så skal du trykke kør, og så begynder den at lave produkter på din webshop, til lidt sat på spidsen. Ja. Og så siger jeg, det er også fint, men jeg vil ikke sælge det for billigt og sådan noget. Nej, men hvad skal avancen være? Men den skal være cirka det her. Nå, hvad med lærertaljer, dem skal jeg jo også have. Og hvad med billeder? Dem skal den også tage. Og så trykker jeg kør igen, og så begyndte den at stå og oprette produkter på min webshop. Og jamen, man kan så sige, alle jeres varenumre, de blev oprettet på en eftermiddag. Ja. Og så lavede den jo teksterne lidt om også via ChatGPT, mens den oprettede det, så det også var lidt specielle tekster, SEO-optimerede tekster og sådan noget. Og så var de online. Så det var rent. Ja, og de er jo også farven i verden. Ja. Farven i verden. Så det er simpelthen et AI-genereret hjemmeside sat lidt på spidsen. Selvfølgelig med lidt hist og lidt pist, og hvad der ellers er. Og det er jo fordi, det linker jo lidt videre til. Nu har jeg har siddet i Aalborg, Christian havde vist mig at trykke her, og der alle vegne. Ja. Og så kommer vores kære chef Jørgen jo hjem fra det store verdensmarked og siger, at han har rodet sig ind i et projekt. Ja. Og Jørgen, hvad er nu det for et projekt, du har rodet dig ind i? Jamen, det er AI Sales Task Force. Jeg tror, vi teasede lidt for det sidste gang, hvor man siger, at prøv at høre, vi skal rykke her som firma. Så vi samler en 2 håndfulde mennesker med forskellige profiler, forskellige markeder, forskellige kompetencer, og så laver vi sådan en mere taskforce. Og så skal vi finde ud af 2 ben, kan man sige, at stå på. Det ene er, at der er en masse administrativt, som man siger, det kan garanteret gøres nemmere. Workflow og alting. Så administrativt fjern en masse, gør det mere simpelt, enkelt. Det er det ene ben. Det andet ben er så, jamen, skal vi også skal generere noget salg, vi skal udvikle noget salg, hvordan kan vi gøre det? Så det er egentlig sådan det mandat, vi har fået. Og så er vi sådan stille og roligt gået i gang med at blive lidt kloge på det her, og vi er ved at finde ud af, hvilke spørgsmål det er, vi skal stille, fordi det vidste vi ikke engang i starten. Så det er virkelig en vild spændende udfordring. Og vi ved ikke, hvor den skal ende, men der er ingen tvivl om, at der skal ske noget her. Og det er jo der, Christian kommer så fint ind i billedet i den her sammenhæng. Ja, vi har jo haft lidt en øjenåbner dag i dag, hvor vi har drøftet lidt af det. Det er ikke hemmeligt, vi sidder her midt på eftermiddagen og snakker sammen lidt nu. Peter ser meget træt ud. Yes, og vi er blevet AI-bombarderet positivt ment, rigtig positivt ment, fordi det har været, det har sgu været lidt en øjenåbner. Nu skal vi så komme ned til, hvordan vores firma kan arbejde videre med det og alle de her ting, og det er jo, som du også siger, Jørgen, kan det tænkes? Så kan det gøres. Ja. Det er helt vildt. Jamen, I kommer så langt med det her. Det er helt ærligt, det tror jeg også, fordi vi at vi tager fat om det og tør at sige det højt og sige, det ved vi ikke noget om. Nej. Altså det er rent Pippi Langstrømpe, ikke? Det her kan vi ikke, det har jeg aldrig prøvet før, det kan vi se godt. Ja, præcis. Og der er jo ingen facitliste, har vi jo også lært. Altså det er jo at arbejde sig igennem det og prioritere det og finde ud af, hvad kunne være smart og hvad kunne ikke være smart.
Ja, det er jo lige præcis. Det er jo mulighederne, de er uendelige nu. Ja. Så den der prioritering, hvad er det, vi griber fat i først, det er bare vigtigt. Så... Men også fordi der er nogle ting, hvor siger, der er noget, der sikkert passer til de fleste. Ja. Alle kan gøre det her smartere. Men markederne er også bare så forskellige. Altså vi taler om, at i Italien sælger man gennem agenter, i Spanien har man 2200 forhandlere, i Danmark har vi måske 50-60 varen eller kundenummer. Altså det er meget forskellige udfordringer, men derfor er der stadig nogle ting, man kan gøre alle sammen, og så noget, som bliver specifikt til landet, men formålet er stadigvæk det samme. Ja. Det er effektivisering eller efficiency, og så er det at skabe noget salg. Ja, lige præcis. Ja. Så alle dem, der sidder og lytter med her, de skal bare watch out nu, for nu kommer vi. Men i virkeligheden, så er det jo, gør vi jo det her for at være en mere interessant leverandør. Præcis. Og mere relevant leverandør for vores kunder. Og igen, for at udfordre både os selv og vores kunder og markedet, og hvad retninger kan vi gå i. Ja. Fordi vi snakker om en masse muligheder. Christian, du har også været god til at fortælle os lidt i dag. Guys and girls, der er også trusler. Ja. Det skal vi jo altid bare huske at have med i den her passus, når vi snakker AI. Altså jeg vil godt tage med den med aktierne, altså det er den mest vanvittige. Jeg ikke kan skænke en tanke. Nej. Daniela, kan man købe en Therma-aktie? Firmaet Therma, der laver våben. Kan man købe deres aktier? Våbensystemer. Kan man købe deres aktier? Når du siger det sådan, så vil jeg sige i princippet nej, men helt sikkert ja. Går du ind på Google og spørger, så kan du. Men det kan man ikke. De findes ikke. Ja, de findes ikke. Aktien kan ikke købes. Ja. Men går du ind på Google siger, det kan du. Ja. Hvad siger ChatGPT? Ja, det er nej, det spurgte vi den ikke om, men det er jo bare sådan lidt, det er jo en scary tanke, så vi skal huske, vi skal være begejstret for AI, vi skal udfordre det, vi skal dele også tænke, der er en trussel i det. Så det er meget common sense, ikke? Det er selvfølgelig svært at vurdere, om når Google siger, at man køber en Therma-aktie. Ja. Altså, hvordan kaster man noget common sense ned over det, men det viser jo bare, at virkeligheden ikke er virkeligheden nødvendigvis, og det synes jeg er også det mest skræmmende ved det. Og så bed jeg mærke i ordet, Christian, du var på banen, der var et ord, som bliver vildt, som ikke er nået til endnu. Så den kan vi også tease lidt for. Agenter. Ja, det er jo bare det næste trin igen, ikke? Altså, fordi at mange kan sidde og spørge ChatGPT og få den til at hjælpe med noget korrektur og nogle tekster og sådan noget. Men agenterne, det er jo allerede ved at blive rullet ud. Og en agent, det er jo egentlig, hvor du siger, bliver en robot om at gøre noget, og så gør den det. Så sådan et eksempel, som vi talte om, det var, at nu vil vi gerne have lasagne til aftensmad. Så skriver jeg til agenten, jeg vil have lasagne til aftensmad, gider blive at købe det ind til mig på Coop eller en eller anden platform. Og så gør agenten det for dig, det du siger til den. Så det vil sige, at den går selv ind på nettet og finder opskriften på en god lasagne. Den finder varerne på Coop eller virksomhedens hjemmeside. Ja. Den lægger selv i kurv, og så skal du måske bare betale til sidst. Og det er jo allerede næsten muligt. Altså, AI er kommet med deres operator i deres helt dyre abonnement, og det kommer bare. Så det er bare et spørgsmål om tid? Ja. Okay. Og så det betyder jo egentlig, at vi skal jo faktisk ikke gøre noget selv andet, bare instruere med tekst til en robot, og så sker tingene. Og det kan, når man sådan folder det ud, så kan det jo bruges til alt muligt. Altså, så vi sad og talte om bestille tid til øjenlæge, bestille tid til turbiografen. Turbiografen, købe lige turbiografbilletter popcorn til den film kl. 19. Yes. Altså. Så, bestil en Uber. Ja. Til at komme og hente os. Så man kan sige, når vi kigger ind i AI og tænker på en masse fede værktøjer, og fremtiden kommer til at blive præget af det, jeg vil nødt til at sige. Det er jo ikke kun det, der er fremtiden, men det er en del af fremtiden, der er på. Christian, hvad tænker du, der kommer til at vente os? Altså, hvad, når vi nu snakker det her AI som generelt issue, eller ikke issue, men generelt emne, hvad venter der os ud over agenter? Hvad er det, vi kommer til at se, tror du? Jamen altså, der er slet ingen tvivl om, at hele det der AI løb er slet ikke begyndt endnu. Altså, fordi at bevidstheden hos folk, den er der til, at der er noget, men hvordan man kan bruge det ved man slet ikke endnu. Og man kan jo se, at bare de eksempler også, vi har været igennem i dag, hvordan man egentlig kan lave webinarer til verdens lande, og man kan få dig, Peter og Jørgen, til at tale italiensk på 30 sekunder. Og, altså, der er så mange muligheder derude, og der er faktisk ikke rigtig nogen begrænsninger. Så
det bliver så vildt. Så det, min opfordring er da også, at hvis man ikke er begyndt at kigge på det nu, så er det da nok snart, man skal til at i gang. Jeg tror, ligesom alt andet teknologi, så er det også vigtigt at lave den vurdering, at man ikke går over roen efter vand. Ja. Og fordi der er mange muligheder, men det er jo ikke det hele, der er værd at kaste energi efter. Nej, præcis. Så vi kan sige, vi sidder jo nok også alle sammen, det har du også refereret lidt til, Christian. Vi kunne jo også godt sidde sådan og blive lidt træt af ansigt og tænke, fuck, men vi er bare bagefter, så der, hvor du så drikker, nej, I er præcis der, hvor alle de andre er. Ja. Så kom nu bare i omdrejning, og så har I da ikke, så mister du da ikke det momentum derpå, fordi vi ved ikke, hvad der venter os. Nej, og det er jo det fede, altså nu tager I skridtet for at blive mere bevidst om alle de muligheder, der er, og så kommer den her prioriteringsopgave med at sige, hvad er det så, I skal gå videre med og rulle ud til jeres kunder snart, som de tænker fedt. Så din opfordring er jo også, hvis vi skal slutte lidt af, eller begynde at rulle lidt af, tænke derpå, og så sige, jamen det er jo også, kom nu bare i gang. Ja. Du sad bare med stor smil, da vi rækker hånden ud, jeg kører til Aalborg, og så Christian, det står slet ikke på den agenda, det vi skal snakke om i dag. Prøv at høre, det er noget helt andet, vi skal diskutere. Ja. Men hvor du også fedt, I rækker ud, og så tager vi det lidt derfra, fordi vi ved ikke, hvad der skal ske. Nej, og jeres behov er jo vidt forskelligt fra mange andre, ikke? Så kan du køre til en bank i morgen, eller du kan køre til nogle andre, og så det er en anden historie eller en anden, men det er nok det, der vi alle sammen sidder og kigger ind i. Shit, vi har meget data. Hvad fanden skal vi bruge det til? Eller hvorfor vi ikke brugt det før? Wow, har vi også det? Kunne vi ikke få noget? Altså bla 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 og de her ting. Så fedt. Men I har heldigvis meget data, og I har heldigvis godt styr på meget af jeres data. Så derfor, og det er jo også fundamentet for at overhovedet kunne få sådan noget her til at fungere. Præcis. Så vi bare kommet ud over stepperne. Fedt. Og det er I også på vej til. Det er godt. Andre ting, er der noget? Den ene spørgsmål eller noget, inden vi sender Christian ud på sidesporet og fortsætter? Nej. Du er good to go? Ja. Sådan. Jeg er helt klar til at gøre det. Ja, præcis. Jørgen, noget? Ja, men nu ser du ud på sidesporet. Det er Christian, du deltager jo i alle konkurrencer og lignende her også. Ja, du bliver bare hængende, Christian, og så... Så hvis du har lyst til at svare på det der quizspørgsmål først, så gør du bare det. Nej, det spiller jeg ikke. Det tager jeg selv. Jeg skal høre, om I har hørt efter i dag. Ja. Nej, har Jørgen fået lov til at få... Jeg synes ikke, du var omkring det her. Nå, fedt. Hvor er kilden? Christian, super. Tusind tak for snakken. Jeg håber, du overlevede det. Ja, det gik... Nu kan jeg slappe af igen. Ja, du kan tage det. Og vi håber jo selvfølgelig, og sammen med dig, at det ligesom også er måske lidt det her indspark til vores branche igen, og skubbe lidt til på, at folk de prøver noget af, selvom det er ikke nemt, det kan vi også godt hilse at sige. Det er ikke sådan, det bare lige er, der er ikke en skabelon, der findes til det her. Men, og man behøver vel heller ikke at være største virksomhed, fordi nu har jeg været til kursus og hørt på folk fra lidt større virksomheder og også fortælle, hvordan de bruger den. Og det er jo helt vildt, hvad de kan. Og der sidder også 10 mennesker i en AI-afdeling og laver sådan noget her. Vi er 10 mennesker, der ikke ved noget som helst. Men vi kan godt. Altså selv vi kan. Så kan alle. Så lad os hjælpe hinanden og skubbe hinanden derud af og lære af hinanden. Det er vel også en af de ting, vi skal... Når Daniela nu opfinder den super smarte, så hun kan lave nogle fede billeder af nogle lækre fyre, og hvad det ellers er, Daniela, så gælder det jo om at få det med. Jeg så det et eller andet til Maria i går. Det var mest hundevalpene, jeg gik efter. Nå, det var det, du gik efter. Okay, fedt. Skide godt. Tak for det, Christian. Og for at springe videre, Daniela, lidt spørgsmål. Den kan du selv introducere. Hvad er det, du plejer at snakke om der? Jamen, vi har jo... vi plejer at kalde det ugens spørgsmål, men det er det jo ikke. Det er jo et episodens spørgsmål, som er helt ufarligt, Christian. Så det vil sige, at det er bare mig, der stiller spørgsmål, og så taler vi lidt om det bagefter. Så der er ikke noget rigtigt eller forkert. Jeg kan godt kigge dømmende på jer, men det kommer jo ikke med i en podcast. Der er ikke noget nyt. Der er præcis. Så mit spørgsmål til jer i dag er... hvordan tror I, at AI og kunstig intelligens vil ændre vores fremtid om 10 år, og hvilke små eller store ændringer ser I mest frem til? Og jeg vil gerne starte med at sige, at den der lasagne, der kunne købes ind selv, der vil jeg også gerne have, at der var nogen, der lavede for mig. Ja. Det vil være meget. Det er restaurant, det. Ja. Det findes allerede. Skal jeg lægge ud? Jeg håber, at om 10 år, så har AI hjulpet os med at få udryddet en masse dumme sygdomme. Jeg håber og tror på, og det er jeg ret sikker på, at vores medicinal guys and girls og sygehusvæsen, de bruger det her big time.
der må fandme være noget, der kan løses, som vi ikke kan løse i dag. Og det er jo fair nok, fordi vi ikke kender det. Så det drømmer jeg om. Det må være sådan på en helt stor klinge. Så det håber jeg. Ja? Det synes jeg var et rigtig godt eksempel. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, og det er måske lidt selvmodsigende, men at man kunne rydde lidt ud i fake news. Men jeg synes, det er virkelig svært at finde ud af, hvad der er virkelighed og ikke virkelighed i det her. Så det kunne jeg virkelig godt bruge. Altså sådan et sanity check, og jeg ved ikke, hvad det skulle være i, fordi det er jo samtidig også AI, der genererer nogle af de fake news. Så det er sådan reven på vores gæs. Men jo, det møde, vi lige gik fra før, det sluttede vi egentlig af med at snakke om at sige, de helt store beslutninger fremadrettet. Hvordan er det, vi laver dem? Det gør vi sandsynligvis på et stykke papir og en kuglepen. Og en personlig reaktion. Og en passion, hvor vi sidder og kigger på hinanden. Der bliver vi enige. Fordi der er du helt sikker på, at det, jeg lavede her, det var med ham eller hende, jeg sad overfor. Så det hele, jeg tror også selv, du sagde det, det kører lidt i loop, det hele. Ja. Nu sender vi alt ud, og alt kan AI genereres, og Christian, han kan fandme sætte billeder på, og vi kan dit, og vi kan dat. Ja, men de helt store ting, tager vi et stykke papir og åbner op, og så siger, er vi enige om, det var det her, vi gjorde? For det er der ingen, der kan snyde med endnu. Endnu, må vi ellers sige. Ja. Hvad håber du, Christian? Jamen altså, jeg vil egentlig også give dig ret, Jørgen. Jeg er meget bekymret for alt det fake news, der kommer, der fylder nettet. Altså, man kan sige, når man kigger ud i tiden, jamen, så håber jeg simpelthen, at vi har taget den her teknologi til os og er blevet kanon gode til at bruge den, og vi kommer af med alle de her dumme opgaver, som er rundt i alle virksomheder. Altså, fordi at der bliver brugt så meget tid på alt muligt tidsspilde, som der er ingen grund til, at vi sidder og laver. Så man kunne egentlig få en meget federe hverdag ved at overlade noget af det her til maskiner og robotter. Så jeg tænker, at vi får en meget anderledes hverdag. Jeg tænker, at man får helt andre job om 10 år, end man har i dag. Og det synes jeg, det er vildt spændende. Så. Og sådan har det vel været gennem alle tider. Ja, det har det. Det har det. Så. Hvad drømmer du om den her? Udover lasagne. En, der kan lave den. Ja. Nogle gange har jeg læst sådan, fordi at indtil videre har AI jo været sådan, at den gjorde alt det kreative. Så jeg har jo altid godt kunne lide at skrive tekster. Så det er jo lidt irriterende, at den gør det bedre end mig. Så det var der, hvor jeg tænkte, hvorfor kan den ikke lave lasagnen, eller tømme opvaskemaskinen, eller et eller andet. Men så bliver det jo så selvfølgelig en rigtig robot, og ikke en AI-robot. Og jeg synes, det er svært at komme efter dig, Peter, og sige sådan noget fantastisk noget som medicin. Så jeg har også nogle sygdomme, jeg synes, den godt må kurere, eller i hvert fald finde ud af, hvad var. Ja, præcis. Så den kunne optimere. Og det tror jeg faktisk også, AI godt kunne i dag, hvis der var nogen, der gad lægge nogle penge i det. Ja, og jeg tror, de er meget længere, end vi regner med. Det krydser vi fingre for, ikke? Og så, der er der nogle Novo-drenge her, nogle 100 km herfra, de nyder der at have opfundet noget. Det er der sgu nok nogle robotter, der hjælper dem med at opfinde også. Ja. Så, fedt. Så er jeg også enig med dig, Peter. Godt. Alle er enige, alle er glade og tilfredse. Skide godt spørgsmål. Jamen det var AI, du kan takke for det. Ja, præcis. Ligesom spørgsmålet. Det er skrevet ned på en blog. Ja, og det er der, det er vigtigt. Det har vi lært. Bloggen er vigtig. Anden punkt, det er jo selvfølgelig vores webinarer, som vi også er i fulde omdrejninger med, og som vi sidder og tror lidt med, at vi skal have AI-genereret. Det kommer vi måske nok ikke lige til den næste, men vi arbejder på sagen, så det er bare stay tuned. Og hvad ellers med på det skal vi nok køre på. Podcasten kører sin gang her. Vi udkommer. Det bedste, vi har lært, og masser af gæster. Der skal nok komme flere gæster i løbet af året. Andre ting omkring det, Daniela, noget jeg har glemt? Nej, det tror jeg ikke. Er det godt nok derpå? Nye produkter. Christian, det kunne vi godt bruge noget AI-generering til i en podcast. Hvordan fanden vi får det ud over steppen. Ja. Men jeg spurgte sgu så egentlig lige vores co-pilot, hvis jeg skulle præsentere en lamineringsmaskine i en craft-udgave, der har lidt forskellige ting med der, om den kunne hjælpe mig med det. Ja, så kunne du fortælle, at det nye lamineringssæt er designet specielt til hjemmekontoret, tilbyder alt i blandt, og så derudad. Jeg kan få masser af lækker tekst ud til de her ting, og det skal vi selvfølgelig også arbejde på, hvordan vi kan generere endnu mere den vej. Ja. Jamen Peter, ved du hvad, da vi havde det her AI-workshop i international marked, som du kalder det, der fik vi et minut til på en blog med en pen og notere det produkt, vi kunne se, Arco skulle lancere i fremtiden. Bare som en håndtegning. Skulle tage et billede af det og sende det til en website, og så gik der 5 minutter, så havde vi 30 nye lanceringer potentielt. Altså, det var helt vildt. Så vi skal nok komme nye produkter. Oh yes. Og det næste vil der så stå copyright Jørgen Foley. Var det lækkert, det du fik lavet?
Jamen et eller andet sted, sådan en makuleringsmaskine, hvor papiret kunne genbruges. Det kunne være meget interessant. Klasse. Ja. Godt. Lad AI fikse det. Så har vi også altid den, er der nogle produkter, vi simpelthen, der ingen ved, vi har, Christian? Ja, det er garanteret. Helt sikkert. Ja. Og du kigger jo på ingenting, fordi du har jo lavet robotterne over, så du ved slet ikke noget om det. Jeg aner faktisk slet ikke, hvad I har. Nej, det er jeg klar over. Og du er slet ikke klar over, at vi i Novo-serien nu har lanceret nogle trænåle, så vi kan blive certificeret med FSC, så du kan hænge ting op på dine opslagstavler, Christian. Ja. Er det ikke fedt? Jo. Godt. Klasse. Nå, det har vi også. Ja, sådan noget sælger vi også en masse af, så kør endelig på der. Det var produktet, vi ingen vidste, vi hed, fordi alt går i robotter. Og for at komme tilbage til robotverdenen lidt, så kan man sige, et af vores andet faste elementer, det er jo vores Commerce Connector. Setup jo, som vi jo... Ja, du har jo selv været med til at lancere det, Christian, tilbage i Dorvak-tiden. Du var nok en af de første, der var med på det, faktisk. Super fedt setup. Vi får masser af leads. Christian så også vist i dag, vi kan nok godt få flere, Daniela. Spændende. Det var det glæder til. Det er ikke umulig opgave, at sige det sådan. Så på den måde skal vi bare endnu flere ud til alle vores forhandlere. Ja. Og Christian, hvordan fanden var det, du og jeg, vi er jo gået fra et møde, så gik vi op ad gangen og skulle have kaffe, og så skulle vi tilbage til det her mødelokale. Ja. Hvad når der egentlig at ske på den kort tid der? Jamen, der når at ske det her. Begge to, vi får en e-mail, hvor der står, at nu er Officely, min lille webshop, også koblet op på Commerce Connect. Sådan. Så hurtigt arbejder vi. Ja, så hvis man gider besøge os i Herlev, så er man på Commerce Connect. Ja. Det var måske også selv historien over, men det lykkedes. Det var godt time, der Kramer og banden bagved, ja, så det lykkedes der. Fedt. Andre ting, er der noget online, Daniela, vi skal omkring? Er du i gang med noget vildt? Ja, altid i gang. Nej, det passer ikke. Jamen, jeg synes, vi skal tale, det gør du også altid på webinarerne, så jeg synes godt, vi kan tale lidt om keywords igen. Ja, endelig. For det er jo exceptionelt dynamisk. Ja. Jeg tror faktisk, at vi for 5 år siden, altså det lå under corona, kiggede på alle vores 3.000 eller andet produkter og keywords. Og det kan vi jo nok godt gøre igen. Og der har vi prøvet mig, Sten, at lave en prompt i Copilot til at hjælpe os med, hvad vi har og hvad vi kan få. Sådan at vi også optimerer vores egen keywords hele tiden. Og det tror jeg faktisk, det ser meget godt ud. Det skal selvfølgelig lige gøre, fordi den måde, vi finder keywords på lige nu, er garanteret ligesom alle andres. Ikke specielt AI, men vi har fået at vide, at der kommer noget, der kan hjælpe os. Så det kunne være rigtig fedt, at vi faktisk ikke behøvede at gøre så meget andet end lige at tjekke, at det var noget godt valg, det AI har lavet for os. Ja. I stedet for, at vi kunne bruge flere timer på at lave keyword research. Og det er jo til alle vores forhandlere, der kan bruge det. At lægge ind på deres side. En fordel for alle, kan man sige. Og det ligger lige til højre ben, og så man kan sgu da også bare programmere sin egen, kan man ikke, Christian? Jo da. Ja, hvis man ikke vil på nogen, det er der bare gået i gang, ikke også? Kom i gang, ja. Jeg ved ikke helt endnu, Daniela, men det tager vi. En anden god gang. Andre ting, udover keywords? Nej, vi skal gemme lidt på det hele. Det skal vi. Så er der sådan lidt fra Akko-verdenen, Jørgen. Har vi good news, bad news? Sker der lidt spændende i Akko-verdenen? Vi har i hvert fald news udover den her EMEA Taskforce. På mange måder synes jeg er meget spændende. Men så har vi også afsluttet 2024 og har lidt ude omkring det. Vi er omsatte for 1,7 milliarder US dollar. Det er pænt mange penge. Det glemmer man nogle gange, når vi siger, at vi sidder her 12-15 mennesker i Danmark, men vi er en del af en stor koncern. Ja. Vi havde så et af nøgleparametrene, det er det, vi kalder free cash flow. Det vil sige, hvor meget cash genererer vi, og det var faktisk så meget som 132 millioner US dollar, altså en god dansk milliard i free cash flow. Det gør jo så, at vi reducerede vores gæld med omkring 100 millioner US dollar, og det gør, at vores gældsfaktor er faldende, og det er jo positivt for fremtiden. En af de ting, der er med til at free det her cash flow, er, at vi har reduceret, og du skal holde fast i 2024, reducerede vi vores omkostninger med 25 millioner US dollar. Og det er primært i administration, SG&A, altså vores go-to-market. Det var ret flot. Det gør jo så også, at fremtiden nu, det begynder vi at kommunikere igen, og der er helt sikkert noget i gang. Fremtiden byder på akquisitioner. Det er jo positivt, når man sidder her, hvor vi gør. Det byder på produktudvikling. Ja. Det er der jo så også stadigvæk masser af penge til.
hele den her balance mellem traditionelle varer og vækstkategorierne gør jo, at vi, altså den balance er stadig, som vi kæmper lidt med toppen, men der kommer mere og mere ind i de her vækstkategorier. Den usikkerhed, der ligger i det outlook, vi har for 25, er egentlig, ja, de bruger simpelthen ordet tariffer, og så tænker man jo Trump. Ja. Men sådan er det. Og vi ved jo ikke, hvor bringer det os hen, så det er jo en kæmpe usikkerhedsfaktor, som man jo er nødt til at tage forbehold for. Ja, virkelig. Men et godkendt år. Fedt. Daniela, vi er klar til opkøb, ikke også? Nu har vi jo lige købt noget i New Zealand, Australien. Ja, skulle købe en stole, ikke sådan noget? Ja, men det er rigtigt. Jeg tror... Nej, jeg kan jo ikke sige noget om de her opkøb, men jeg tror, det bliver lidt tættere på hjem end Australien. Det er alt. Det er billigt. Men fedt. Så det er jo bare, og så kan vi bare sige stay tuned, fordi det kunne jo være, at det kom i en ekstraordinær podcast, vi sendte ud. Det kan man aldrig vide, hvis vi kommer med store nyheder. Nå, fedt. Andre ting, Jørgen, på den front? Nej, ikke internationalt, nej. Diverse fronten. Der har jeg lige noteret til mig selv her, og det er jo også fordi man skal jo vide, hvad man selv er god til. Og derfor glæder det mig, at muren han går og gør det sidste færdigt hjemme i mit køkken lige nu, for det er jo nok klogt, det er ikke for mig, der gjorde det. Så jeg tager med nogle andre ting, så sidder jeg her og underholder. Så det var vores køkkenhistorie, der kørte derpå, så det glæder jeg mig til at komme hjem og se. Så du skal først snart være færdig, Daniela, så jeg kommer hjem og kigge på mit køkken, og hvordan det ser ud. Nej. Jørgen, ud for dig, ikke også? Ja. Der har jeg faktisk lige skrevet baby news. Ja. Hvordan står det til? Jamen altså, det virker som om det er længe siden vi har sendt, fordi nu, jeg vil lige ved sine 3 ener. Sidst så var det lidt som Karl, og nu får Karl en lillebror. Yes. Og han får også, det er så et Karl, men familien får så et 3. barnbarn. Sådan. Så min Julie skal være mor til Julie. Ja. Tillykke med det. Ja, tak. Tillykke. Så det er fra, vi får 3 børnebørn under 2 år. Hold da kæft. Så jeg er også ude noget autostole og... altså. Du skal have en større bil. Skal bare have du skal have en bil. Så Jørgen, punktet baby news skal så ikke være skrevet med kuglepind fremover. Det skal jeg have lagt ind i manus for det skal jeg love. Fordi hold da kæft, man. Du sørger for, at det ikke falder, eller familien gør. Ja, præcis. Så godt. Stor tillykke til Julie. Hilsen mange gange. Ja, tak. Det gør jeg med det. For det her er op at køre, så du får tid til børnebørn. Jeg er mundkoder, men det... Ja, præcis. Og Daniela, ud for dig, ikke også? Står der også baby news? Nej, der står... Det var meget det er også. Ej, for satan, det må ikke tro med, eller der står børnehave news. Ja. Alt godt? Du har stadig ikke været oppe og hente i børnehaven. Jeg forstår det ikke. Nej, men det er jo fordi, de har lukket den vej, jeg skal køre på. Ja, det er helt ondt. Jeg kan slet ikke finde det op nu. Så alt godt i børnehaven? Ja, det tror jeg. Jeg har ikke hørt andet. Sådan. Så er alt godt. Vi har styr på mit køkken. Vi har styr på babyerne i Køge og omegn. Og vi har børnehave news fra Herlev. Alt er godt. Det er Skovlund. Det er noget helt andet. Det lærer jeg aldrig det der. Nej. Ja, okay, Skovlund og børnehave. Så ja, tjek. Så det er jo diverse punkter, tænker jeg. Godt. Fordi nu kommer vi jo, nu er vi ved at nærme os, Daniela. Kan du mærke det? Nu tror jeg har noget andet at sige om den børnehave der. Bare så vi har noget at tale om. Vi er tilbage ved quizzen. Ja. Og skal vi have gentaget spørgsmål? Ja, tak. Ja, det kunne vi nok godt tænke os, ikke? Husk, det var AI genererer spørgsmål. Hvilken teknologi bruges ofte i AI til at efterligne menneskelig tænkning og beslutningstagning? 4 valgmuligheder. Den her, det ligger lige tøjligt. Blockchain, maskinlæring, virtual reality, quantum computing. Ja, kan jeg fjerne 2? Kan jeg spørge en ven? Jamen, jeg skal jo starte, så Daniela sidder baghånd. Det er i hvert fald ikke blockchain, det hedder ikke virtual reality. Mit bud, det er machine learning. Det er også det eneste, jeg kender. Jeg tror ikke, det er det første. Så jeg siger også machine learning. Og vi er så dygtige. Et flot. Et point til begge. Daniela kommer på tavlen. Ja, mand. Men det er jo ikke så godt for dig, Peter. Jørgen kan kun dele førstepladsen med mig. Ja, jamen, det er rigtigt. Ja. Altså, og Peter, vi er jo vant til 2-2.
Præcis, mand. Vejle, de er gode, Jørgen. Det er en helt anden snak. Flot, Daniela, du er kommet på så behøver vi ikke tale op på, Daniela. Der står ingenting. Nej, den får vi opdateret til næste podcast. Er der andre ting? Er der noget på diverse? Er der noget, vi mangler? Jeg kom bare til at tænke på det her med AI og en blog, altså hvor tingene ligesom kører i ring. Jeg kom tænkt som på vores gamle kollega fra branchen, Mogens Hallager, som i mange år turede med udsagnet om, at kuverten var det nye internet. Så jeg ved ikke, om bloggen er det nye AI. Ja, who knows. Det er ikke utænkeligt. Så fedt. Noget, Daniela? Nej. Jeg tænker også, at nu lancerer jeg jo så mange fine produkter hele tiden. Altså det kunne være fedt, hvis forhandlere og sådan noget virkelig lige gik sit sortiment igennem, og har man alle nyhederne med og sådan noget, ikke? Fordi at man ved bare, at jo flere produkter, der er på hylderne, der er i god kvalitet og lækre, altså jo mere salg bliver der. Så en opfordring, det er at lige tjekke de her fede Argo-produkter igennem og se, om der er noget, man mangler på sin forhandlerside. Tak for det. Tak. Det har Christian altså ikke fået penge for. Nej, jeg så også lige. Og så også bare lige for at gå helt tilbage på den lavbanale ting. I sidste uge, Jørgen, der sad vi i Odense til et møde. Ja. Og en af de aftaler, vi lavede, det var, at vi ville sende et brev. Ja, det er rigtigt. Så vi går altså ikke kun AI, Christian. Vi har faktisk lavet en aftale om, fordi vi ved, at folk kan faktisk godt lide at røre ved nogle af produkterne. Så vi har faktisk lavet en aftale om, at vi sætter et af vores produkter ud, så kære forhandlere derude, nu stay tuned, hold nu øje med jeres podcast, så kommer der lige pludselig en dag et brev, altså sådan et Postman Per-brev, hvor der er et produkt nede i. Fed pris, lækker vare. Så vi er i alle kanaler. Yes. Er det ikke så, vi siger? Fedt. Super. Lad os få rundt af. Tak fordi I lyttede med. Vi håber, I kan bruge vores input, snak og idéer til at drive jeres business videre. Lad os nu endelig få ros på sådan en snak som den her, så vi kan forbedre, blive bedre, gøre alle mulige andre gode ting hertil. Vi tager selvfølgelig altid imod 5 stjerner på alle kanaler. Og vi er alle steder, er det ikke sådan, Daniela? Yep. SoundCloud, Apple, YouTube, Spotify, Podimo, og sandsynligvis også en masse andre. Det betyder meget, at I liker os alle de her steder. Husk at følge os på LinkedIn, Instagram og Facebook. Deltag gerne i vores webinarer. Og så ellers som altid sidder hele vores team bag Argo klar til at tage imod stort og småt fra jer. Så selvfølgelig også tak til teamet for den store opbakning. Tak til dig, Daniela, for at holde bare lidt styr på os i den her podcast og få produceret den. Tak til dig, Christian, fordi du gad at komme helt til Herlev. Selv tak. Det var stor tak herfra, Christian, for inspiration og viden. En fantastisk dag. Ja, så nu skal vi snart hjem og sove alle sammen. Ja. Du kan flyve lidt i flyveren hjem, eller sove lidt i flyveren hjem. Nå, tak til dig, Daniela. Tak til dig, Jørgen. Vi ses næste gang, og en stor tak herfra. Mit navn er Peter Nutson Jensen. Vi ses.